Jeg tror, at min udvikling har været sådan meget naturligt, at jeg var ikke lige så professionel overhovedet, da jeg startede med at lave musik, som jeg føler, at jeg er nu. Der er nogle ting, man er nødt til at tage ansvar for, nogle ting, man er nødt til at ligesom at skille sig af med, for ligesom at holde det kørende, og ligesom gøre det på et niveau, og på en måde, hvor man selv synes, det giver mening, og hvor du også får noget igen, ikke? Jeg ved ikke, jeg tror, ting med at bo i København, eller være fra København, og lave engelsksproget rap, kan vel godt være en fordel og en ulempe på mange måder. Du ved, det er sådan, det her jeg er fra, og det her jeg er comfy, men jeg kan ikke lide at være comfy, og det er det, jeg lidt har fundet ud til, at sådan, tingene bevæger sig lidt i den samme pace hele tiden, og det kræver lidt mere at sparke nogle døre ind, og det giver os mening nok med det, jeg laver. Jeg synes, det er interessant at komme ud og rejse med mine ting. Jeg synes, det er interessant at arbejde sammen med folk, som der virkelig brænder for at lave musik, eller hvad det nu kan være, kreative folk. Og fordi vi er et lille land og en lille by, så er det bare ligesom kodet ned til små miljøer herhjemme. Så jeg kan godt lide at være i London. Jeg kan godt lide, at 7 dage derovre, det du kan få ud af det samme, som basically på et år herhjemme, ikke? Fordi der er så mange forskellige folk, du møder konstant. Og du bliver presset på en anden måde. Du udvikler dig på en anden måde. Og det er det, jeg kunne mærke, da jeg ligesom besluttede mig for at lave det her fuldtid, og ligesom tage den her chance. Det var, at jeg har brug for det der. Jeg har brug for den der bunsen brænder under røven. Jeg har brug for det der ligesom at blive presset. Fordi ellers så bliver jeg bare comfy, ligesom vi alle sammen er, ikke? Vi kan have vores lille arbejde, vores lille uddannelse og alt det der. Og jeg tror, at meget tidligt, der fandt jeg ud af, at der var ikke rigtig så mange af de ting, som der sagde mig noget. At hvis jeg skulle arbejde, så skulle det være for mig selv. Og hvis det, jeg begyndte lidt at få den der vibe. Jeg kunne ikke blive bosset rundt og sådan. Så jeg tror egentlig, det er lidt til, at jeg ledte efter en måde, hvor okay, hvordan kan jeg være min egen chef og lave det, som jeg elsker? Og det er ligesom det, som der har bragt mig, hvor jeg er nu, ikke? Og det er jo en kaotisk livsstil, kan man sige, ikke? Og man går igennem lidt af hvert, ikke? Så man skal også være klar til det. Og det kan påvirke sådan en selv, og det kan påvirke de folk, som man er til det. Fordi man ligesom giver afkast på en masse også, ikke? Det er gået en lille smule væk fra musikken, og så er det mere, okay, hvad har du på? Hvad laver ham her? Du ved, du skal nærmest opdatere folk på dit liv konstant, ikke? Men jo, du ved, hele sneaker-tingen, det startede fra da jeg spillede basket, fra jeg var en 12-13 år gammel. Og der var det bare en ting, du ved, der spillede jeg, det var stævnskadedagene, og det var ikke lige, du ved, det var holdet, folk havde ikke altid de fresh sneakers, så hvis du kom med, hvis folk havde fået et par Jordans fra Tyskland eller et eller andet, så betød det rigtig meget, eller folk lige kom med de nye And-Ones, eller hvad det nu var dengang, ikke? Og med den ting, så var det også det, der gjorde, at da jeg stoppede med at arbejde, så kiggede jeg på mit IKEA-skab, der var fuldstændig packed med skokasser fra top til bottom, og jeg bare kiggede på, okay, det her, du ved, det er næsten lidt dumt, at jeg har den her fetish, som det var. Jeg har stadig interessen, jeg brænder stadig for det, men jeg køber ikke sneakers like that overhovedet længere. Så samtidig med at jeg stoppede med at arbejde og sagde, nu gør jeg det her fuldtid, så begyndte jeg også bare at sælge ud af det der shit. Og det var på det rigtige tidspunkt, så der var en masse kids, der rigtig gerne ville have det, eller folk i alle aldre. Så der var det ligesom en hustle igen, som jeg altid har udnyttet. Jeg kan godt lide det der, og fundet ud af, at jeg er lidt god til det der, køb for en selv for to, i alle mulige forskellige perspektiver. Så når måneden var lidt stram eller et eller andet, hey, så solgte jeg 2 par Jordans, og så havde jeg 3.000 kroner på lommen. Og den holdt mig kørende i godt 6-7-8 måneder bare alene på det. Og så følte jeg mig, jeg følte lidt, jeg var på min grown man's days, ikke? Så jeg var sådan der, fuck de her sneakers, det lader jeg bare de her
kids om, og sådan, jeg synes, det blev lidt for hyped og sådan noget. Det var lidt for meget af det gode. Og så fordi jeg altid interesserede mig for design møbler, og jeg var sådan, hey, lad mig lige dække min pad ud, sådan, så det handler ikke om, når du er i byen, og shorty ser dine sko og sådan noget, det er mere det der at komme med hjem og se, hvad jeg har derhjemme, type shit, ikke? Det var lige, lad os lige level up lidt, ikke? Men det fandt jeg jo så hurtigt ud af, og meget dyrere end sneakers. Så det er jo ikke fordi, at det ligesom er den nemme, men det kommer ud af en interesse. Det kommer ud af, at jeg kan godt lide at være comfortable, når jeg er hjemme. Jeg kan godt lide at kigge på flotte ting. Og jeg kan godt lide at bruge mine penge ordentligt også, egentlig. Det er helt gammel. Så det er jo en lille investering og sådan noget. Men hey, det var som fuldtidsrapper nu om dagen. Så det er en god hustle at Airbnb din lejlighed ud. Og der er rigtig mange gamle italienske ægtepar, sådan noget, der synes, mit shit, det ser fly ud, når de ser billederne og sådan noget. Så hey, det har givet igen 10 gange, kan jeg sige. Hilser at sige. Det er en lang proces, og det kan være en rigtig kaotisk og hård proces at lave et projekt. Også fordi det har været et samarbejde med min faste producer, Don't Ask About It. Men det har været der har været en hård tid på mange måder, bare sådan også kreativt. Og det er noget, som folk de ikke rigtig får. Det er sådan, det min nærmeste, de ved, hvad jeg ligesom har været igennem. Ikke? Og det er nødvendigvis ikke, hvad der er på pladen overhovedet. Du ved, det er måske, hvad der kommer, der bliver talt lidt om på den næste plade. Men processen med at lave det her projekt, synes jeg selv har været hård, fordi at der er en masse ting, som jeg ligesom har skulle dele med, rent professionelt og kreativt, og hele, at blande det der kreative og business-aspektet for en independent kunstner. Det er et stort arbejde, og det bringer mange ting på bordet, som du skal dele med konstant. Det er et 24-timers job. Du ved aldrig, hvornår du lige pludselig skal tage stilling til et eller andet, hvornår der er sket et eller andet fuck-up, og i sidste ende, så rører det tilbage på en selv. Jeg kan godt lide det ansvar, jeg kan godt lide den frihed, men det er også meget krævende. Jeg er super glad for projektet, der kommer ud nu, men jeg tror, for alle artister, når deres album dropper, eller hvad det kan være, så er de jo allerede on to the next one. Fordi at det her shit, det har været done i, nu kom det ud her i starten af måneden, men det har jo været done i 3-4 måneder. Og så er der jo mix, mastereringsprocessen, artwork, alle de her forskellige ting, der ligesom skal laves, rollout plan, og jeg skal komme efter dig, shit skal shoppes, hvad har vi at lege med, det ene og det andet, ikke? Og det tror jeg, det er der mange, der ikke kender til, hvis de ikke selv har været i de sko. Og den kan være hård, men det er ikke noget, som jeg har behov for ligesom at vise. Jeg tror også, det handler noget om, at mange føler, at de skal vise et overskud. Og jeg tror bare, at jeg prøver bare at holde det så reelt som overhovedet muligt. Og der er nogle ting, som jeg snakker om i privaten med mine tætte folk, og så er der nogle ting, som folk de ikke har brug for at vide. Så kan de kaste mig på et eller andet VH1, where are they now? Eller så kan de se, hvordan ligesom, du ved, nogle ting er gået ned i virkeligheden, ikke? Men for mig handler det meget om musikken, så hvis folk de fucker med musikken, så fucker de med det, det sætter jeg pris på. Hvis de ikke gør, så er det også all good. Jeg har altid åbne ører over for kritik, eller hvad folk de ligesom synes om min musik, men jeg starter altid med at gøre det for mig selv. Så når det først er ude, så ved jeg allerede, hvad jeg har været igennem, jeg ved, hvad det betyder for mig. Jeg ved, hvilke fejl jeg selv synes, jeg har lavet, hvad jeg kunne have gjort bedre, ditten og datten. Så ja, lad mig få din mening, og så let's keep it moving. Det er mere eller mindre det. Også fordi vi lever lidt i en tid, som der passer meget godt til mig, hvor jeg føler, at jeg er nødt til at være aktiv hele tiden. Jeg er nødt til at være produktiv, jeg er nødt til at holde mig i gang, fordi det er ligesom det, er det jeg elsker at lave, og det er det, der giver mening for mig at lave lige nu. Og så længe det er sjovt, og det giver mening, så bliver jeg ved. Hvis jeg ikke synes, det var fedt, hvis jeg ikke synes, der var en fremtid, eller det gav mening, jamen så vil jeg lave noget andet. Længere er den virkelig ikke.